Soja var tidligere en del af foderplanerne hos de fleste økologiske mælkeproducenter. Og selvom den økologiske soja ikke nødvendigvis kommer fra Brasilien eller Argentina, så er efterspørgselen efter soja fra andre regioner med til at øge efterspørgselen på den sydamerikanske soja. Klimabelastningen fra import af soja svarer til en tredjedel af dansk landbrugs samlede udledning af drivhusgasser. Med et stop for brug af soja kommer Thise tættere på det økologiske grundprincip om naturlige kredsløb. I stedet for soja får Thises køer hestebønner, ærter og lupiner. Afgrøder, som Thises landmænd selv kan dyrke. Hele sommeren spiser Thises køer naturligvis frisk græs på marken. Stop for brug af soja er en væsentlig del af Thises arbejde for klimaforbedringer.